Jeg kan ikke sige det, kan ikke, så kaste op. Hvad så, skal du også kaste op? Nej, du skal tage en om dem det. Det er de meget, det er jo dem der er værst. Hvorfor tager du ikke færdig? Hvad er det? Så er nogen sol med din søs. Hvad er det nok? Og Claus er klar. Hun er varm. Men, sådan. Kom det, kom det. Hvad for en? Ven. Hvad for en? Er det ikke snart for mig? Snavs! Ja! Det går ikke meget til dig. Jeg giver nu lige 26. Jeg tager lige noget. Nej, så er vi ved 29 nu. Det var fuldt. Ja, 30. 26. Må jeg spørge om ting? Kan vi ikke snakke forfra? Jeg synes, det var lidt sjovt her. Jeg skal bare have det. Kom nu, vi skal have resten. Jeg skal have gæster. Altså, bliver jeg sgu op. Nej, jeg kunne Stefan, ikke. du gør. Ej, Stefan, du gør. Hey, Stefan, nå, hvad her? Jeg tager en Stefan, du gør. Stefan, ikke? Må jeg spørge om ting? Skal vi ikke have det op i et kiosk, for jeg har i hvert fald fyldt 2.